Inden nogen af jer i bottom 20 skal elimineres i aften, der skal vi nemlig have svar på, hvem er jer, der er nice guys, og hvem er jer, der er F-boys? F-boys. Hvad? Marco? Jeg er en nice guy. What? Nice guy eller en F-boy? Jeg er kommet her som en F-boy. Der er kun to fyre tilbage, og Therese, det er to fyre, du har brugt ret meget tid på. Jeg håber så meget, at Jackie og Joachim er nice guys begge to, og om ikke andet, så i hvert fald bare den ene af dem. Jackie, vil du komme herop? Fortæl du Therese, om du er en nice guy eller en F-boy. Jeg kom som en F-boy. Jeg elsker flirt, jeg elsker opmærksomheden. Prøv, man har de kort at spille med, man har, ikke? Så på en eller anden måde, så må man jo bruge lidt af dem. Og så sørge for ikke at gøre det alt for åbenlyst. Så... Ja. Altså, jeg er skuffet, men jeg er ikke overrasket. Jeg har det super nederen med at afsløre det. Joachim, kom du herop. Jeg tror også, Therese, hun er meget interesseret i at vide, om du er en nice guy eller en F-boy. Umiddelbart så vil det ændre en hel del, hvis han er en F-boy. Jeg tror, jeg vil være i tvivl om, alt, hvad han har fortalt mig, er sandt. Therese, jeg er kommet som en F-boy. Jeg har ikke sådan bevidst taget et valg om, at jeg skal være en F-boy. Det ligger bare i min natur. Jeg kommer til at kede mig rigtig hurtigt med den samme kvinde. Indtil den rette dukker op. Ja. Jamen, ja, igen må jeg sige, jeg er skuffet, men ikke overrasket. Er det noget med alle de ting, jeg har snakket om? Ja, absolut. Så du føler måske ikke, at det er sandt mere, eller? Noget i den stil, ja. Jeg kan ikke lyve over for sådan en som dig. Det kan jeg ikke. Joachim, du må godt sætte dig igen. Jeg skal virkelig kæmpe for Therese tillid nu, fordi at jeg har oprigtig lyst til at lære hende bedre at kende. Nu, hvor I alle har afsløret, hvad I er, så lad os fortsætte med elimineringen. Næste gang vi mødes. Ej. Bro, det var the biggest plot twist ever, at jeg var en F-boy. Altså, tanken strejfede mig slet nej, ikke, at han var F-boy. Altså, overhovedet. Altså, it's well done, det bliver jeg nødt til at sige. Endelig ved vi, hvad drengene er. Altså, sådan, jeg føler, at nu kan det start for real. Men du er nice guy. Ja, det er i lige måde jo. Du er også nice guy. Jeg er også nice guy. det er mega fedt. Jeg tror 100% det kommer til at gavne mig i konkurrencen. Jeg er nice guy. Jeg ved lidt, hvad hun søger, og det er ikke nogen af de her bad boys. Da jeg han afslørede, at han var en F-boy, så tænkte jeg, så er der et spinkelt håb for, at Joachim kunne være en nice guy. Altså. Eller Jackie. Men. Ja. Det hele har faktisk ændret sig lidt. De tanker, man har haft om nogle af fyrene osv., der er mange ting, der lige pludselig er anderledes. Det var ikke, fordi hun ligefrem smilte på noget tidspunkt, faktisk. Og så kigge hende i øjnene og sige, ja, jeg kom sgu lige for at røve andre. Jeg har nogle ting, jeg gerne vil snakke med Therese om, som jeg regner med, at jeg kan få anledning til at snakke med hende om i aften. Jeg hiver Sina til side, fordi jeg vil gerne redde min egen røv, så jeg ikke ryger ud. Det er en nice F-boy. Det er en ny definition. Det er en ny definition. Nice F-boy. Jeg kan sige, det, der betyder vigtigst for mig, det er, at jeg ærlig og transparent. Og jeg ved, at du også sætter pris på ærlighed. Og det er noget af det vigtigste for mig. Så du skal ikke være i tvivl om, at jeg snakker ærligt. Så jeg har ikke tænkt mig at køre et eller andet dobbeltspil. Så havde jeg så ikke gået efter dig. Så havde jeg gået efter en anden. Som var nemmere at manipulere. Det var højst sandsynligt, ikke? Sina lægger jo selv tryk på, at hun ikke ved, om jeg bare er ved at manipulere hende. Og jeg ved det sgu heller ikke selv endnu, faktisk. Jeg er jo en F-boy, og jeg kan gøre, hvad jeg vil, hvis jeg er så heldig at ryge i finalen. Så vi må se, om det holder stik. Men hele konceptet er jo også, kan en F-boy omvendt. Ja. Mikkel forklarer faktisk meget godt det der med, at han er en nice F-boy, og det kan jeg også godt se, om jeg kan omvende ham. Det må tiden jo vise. Jeg vil da give dig en fair chance. Det er glad for. Mm. Det. Godt. Det er sådan, tak for sangen. Så, tak for sangen. Yes. Jeg er så spændt på, hvad du har at sige. Jeg er ikke sådan en typisk F-boy. Altså, du vækker bare eller lige mig. Mm.
Og det irriterer mig rigtig meget, at du ikke, at jeg ikke kan putte min hjerne ind i din hjerne lige nu. Ja. Fordi jeg er så ivrig efter at fortælle dig, at jeg virkelig har været oprigtig med de ting, vi har snakket om. Hvis du nu vandt pengene, hvad skulle du så bruge dem til? Jeg har slet ikke tænkt de tanker endnu, hvad jeg skal bruge på. Jeg tror bare, de skal stå på en opsparing. Og så skal jeg selvfølgelig dele dem med dig. Hvad ikke? Jeg vil aldrig kunne tage pengene for mig selv. Det vil jeg ikke. Jeg synes, det virker på Therese, som om at hun reflekterer over det, jeg siger. Og ligesom, tænker over tingene. Og jeg vil ønske, jeg vidste, hvad der skulle til for, at du stolede lidt på mig. Også mig. Han prøver rigtig, rigtig, rigtig ihærdigt at overbevise mig. Og det føles bare unaturligt. Jeg ville bare så gerne tro på dig. Det skal du virkelig også. Jeg er tilbage. Og det er, jeg vil gerne snakke med dig. Jeg vil også gerne snakke med dig. Med mig? Ja, ja. Altså, han skylder mig en forklaring. Hvad mener du med, du er en F-boy? Altså, hvad? Hvad kommer nu? Goddag, Jokke. Hej, min skat. Må jeg afbryde? Det må du gerne. Jeg tror, vi er ved at... I vil være done. Done, eller bare done? Jeg har det super fint med, at Jackie kommer og afbryder. Jeg har også brug for at høre noget fra ham. Og det, at han kommer og afbryder, fortæller mig også, at han har brug for at sige noget nu. Nå. Hvad så? Ja, hvad så, Jackie? Giv mig lidt tanker fra i går. Okay. Jamen, jeg er træt af, at det nu handler bare om at stole fuldstændig blindt på en af jer. Og jeg håbede bare sådan i går, at bare en af jer... Jeg ville ønske, jeg kunne have sagt det andet. Hvorfor valgte du at tage herned som F-boy? Jeg valgte at tage herned. Det lød cool. Det var fedt. Tænkte jeg ned og køre gamet, ned og vinde nogle penge, og det var smart. Og ned og være taktisk, og man kan lige køre ned og... Men jeg har ikke mig selv med i det, hvis jeg gør det. Det sætter mange tanker i gang, at Jackie er en F-boy. Jeg bliver pludselig i tvivl om han har været reel. Jeg har lært at sætte den skal der på og være smart i en fart og være de ting der, som ændrer sig efter mit sidste forhold for eksempel, ikke? Og så sidder jeg derhjemme. Er du okay? Kom her. Undskyld. Nej, sorry, Sam. Nej, det er okay. Det er okay. Jeg er overrasket over, hvor påvirket hun er, og jeg bliver også overrasket over lidt mig selv, hvordan der kan mærkes et eller andet. Og det er skræmmende. Jeg er forvirret indeni. Jeg vidste ikke, at hun måske var glad for mig på den måde. Prøv at glemme det her lort lidt. Glem det her fucking shit lidt. Eller? Jeg har det ikke ret godt lige nu. Jeg har faktisk mest af alt lyst til bare at rejse mig og gå fra det hele. Må jeg ikke lige komme ud lidt? Jeg er lidt rundt på gulvet. Og fandt ud af, at hun nok var lidt glad for mig. Og jeg synes også, hun er sød. Jeg har jo været ærlig med dig, Anne. Det skal, har du det? Det har jeg. Jeg har ikke lovet om noget. Jeg føler, at jeg har noget unfinished business og nogle ting, jeg gerne vil fortælle Lady. Jeg har fortalt dig, at jeg tabte de der 30 kilo. Mm. Og der har der været, efter jeg tabte de der 30 kilo, så har der været lidt efterspørgsel på mig, kan jeg godt sige. I believe that. Du ved, nogle af efterspørgselene er blevet fulfilled. Efterkommet. Det ser ud som om Lady, hun tager det rigtig godt. Hun er rigtig glad for ærligheden, og det sætter hun pris for. Ja, det var bare godt. Jeg føler, det var dejligt. Do you treat girls bad? Nej, det gør jeg ikke. Er der nogen, der vil sige det modsatte? Det tvivler jeg på. Jeg kan ikke finde ud af, om han er en dygtig F-boy, eller var han en F-boy, nu er han en nice guy. Altså, han er virkelig svær at finde ud af. Jesus Christ, man. Lyver du? Fuck. Min hals er helt tør nu. Jeg kan lige så nemt blive såret, hvis hun vælger Joachim. Så jeg kan lige så nemt stå med røven i vandskorpen og gå herfra helt nede. Så det går begge veje. Skal vi kramme os og gå tilbage? Er du okay? Er det på grund af alt det med tillid og det? Ja. Yeah. Hvad er det, der gør det, får dig til at få det sådan der? Jamen, det er jo, at jeg virkelig godt kan lide dig.
Der sker alt muligt inde i mit hoved lige nu. Jeg bliver enormt usikker på de her mennesker, som jeg egentlig har følt mig ret sikker på. Pludselig bliver jeg i tvivl om alting. Men jeg er 100% en rigtig person. Og jeg kunne også godt gå hen og blive mere glad for dig, end måske bare. Men du ved, en dag i gangen. Ikke? Skal vi lade det være ordene? Lad os gøre det. Tak for det. Tak selv. Vil du se hele afsnittet, så tryk her. Vil du se flere klip på vores YouTube-kanal, så tryk her.